Det kunne godt være en brødkniv. En af de der elektriske knive. Kan det virkelig være, at der er mennesker, der har bygget det her? Inderhavnsbroen. Inderhavnsbroen. Ja. Det er jo altså spektakulært. Altså wow. Altså. Umådelig, ufunktionel og grim. Jeg elsker den. Det ligner lidt sådan et omvendt krigsskib. Den er lavet sådan der, fordi det. Den skal ligne en hval. En hval? Ja. Det virker som om, at så har de lavet en kvartbro og tænkt, og så stopper vi her. Og så skal man sådan dreje ind. Så det er ikke engang en lige vej. Det der med at cykle over vandet. Pendler ud og ind og forbi. Og bare kigge ud til venstre og højre, så ser du bare, wow. Der er jo røv mange turister på det. Så det ville være et godt sted at stoppe og nyde udsigten også. 100%. Men det er jo røv, jeg tænker. 100%. Ved du godt, den også bliver kaldt for kyssebro? Det er jo kanonsted at kysse. Er det sådan en Tinder-date-bro? Det er faktisk fordi, at det du kan se, det der med de mødes der, ikke? Det er næber, der kysser. Det er endnu værre. Er det tunger? Nå, nej. Og så stopper man op, når man er på midten og giver hinanden en møsser. Så med andre ord, arkitekturen skaber rammerne for en rigtig god møsser. Det er virkelig ikke et kys, jeg har lyst til at deltage i sådan. Ingen vil kysses med den mund. Jamen, det er sgu da en grim bo, altså. Nu kommer solen frem, og så bliver den jo på en måde sådan ret flot. Så har de lige modbevist mig i sollys.